Så her til aften, der får jeg statsforvaltningens afgørelse, der fastsættes midlertidigt samvær. Det er en kæmpe sejr. Det er fantastisk. Inden jeg gik i gang, der fik jeg at vide, at du har ingen chance for at klare det her. Alle mænd bliver knust i det her system, hvis det er, at mor hun vælger. Tag på et krisecenter, fabriker påstanden, nægter udlevere barnet til samvær. Og i den forstand nægter udlevere barnet til samværsobservationer, så vil du tabe, og du vil tabe, fordi tiden går, og du ikke har nogen relation til dit barn længere. Så det, der så er sket nu, det er, at man har valgt at sige, på grund af, at Isabella viste en fin tilknytning, og hun ikke var utryg, så var der ingenting, der talte imod, at man ikke fastsatte det her midlertidige samvær. Jeg vil prøve at holde det her forholdsvis simpelt. Her, hvor jeg er glad og jeg er lykkelig, det er fordi, jeg ikke bliver knust i systemet nu. Hvad jeg er skuffet over og frustreret over, og hvad jeg synes er dybt urimeligt, og at det er noget, vi er nødt til at kigge på, det er, nu vælger man at sige, fordi du ikke har haft kontakt med dit barn, så skal det være støttet samvær. Men det er en time hver 14. dag de næste 3 måneder. Og det er overvåget i statsforvaltningslokaler af en børnesagkyndig. Den overvågede del, det er fint nok, det glæder mig til. Det vil bare give mig dokumentation på mine forældrekompetencer. Fint nok. Det, der provokerer mig, det er det en time hver 14. dag. Fordi nu er alle beskyldninger lagt ned. Jeg blev beskyldt for stadigvæk at være rocker. Jeg blev beskyldt for ikke at tage min medicin, og jeg var psykisk syg, og jeg var ustabil. Jeg blev beskyldt for, at jeg var så farlig, at jeg havde fremmødeforbud på alle offentlige institutioner. Jeg blev beskyldt for at lave kriminalitet, og lave økonomisk kriminalitet, hvorfor jeg ikke havde råd til at bruge lejligheden. Jeg blev beskyldt for at være afhængig af heroin, og kokain for den sags skyld. Og der var bare en lang strive af beskyldninger. Og det skræmte systemet fra vidersands. I sådan en grad faktisk, at da hun skulle føde vores datter Iliana, der fik hun en hemmelig fødsel i Jylland. Og som I alle sammen ved, har jeg altså ikke været en del af rockermiljøet i 4 år. Jeg underviser på universitetet. Jeg giver forelæsninger i Bande Rocker Exit-programmer. Jeg har udviklet Exit-programmer selv. Men det er man blind for i systemet. Jeg har endnu ikke set min nyfødte barn. Jeg ved ikke, om hun er blevet døbt. Nu skal Bella se mig en time hver 14. dag de næste 3 måneder. Det er det, der er det midlertidige samvær. Jeg vil gerne nævne, hvad et kontaktbevarende samvær det er. Hvis mor vælger at dampe af med barnet, så den eneste måde, du som far kan komme til at komme i gang med at starte sagen, det er, at du kontakter statsforvaltningen og starter en sag op. Og ved at starte sagen op, så skal du anføre, hvis mor har barnet, at du er samværsforælderen. Bopælsforælderen har magten, det ved alle. Samværsforælderen, det er ham, der ligger på knæ og får brødkrummerne. Det vil sige, selvom vi har fælles forældremyndighed, og vi har været sammen i 11 år og boet sammen hver dag i Isabellas liv, når hun skrider med barnet, og i alle henseender kidnapper barnet, så for at hun kan starte sagen, så er nødt til at indtage den position, der hedder en samværsforælder. Og den eneste dør, der er åben for en samværsforælder i sådan en sag, det er det, der hedder et kontaktbevarende samvær. Det er 2 timer den ene uge, og 7 timer den anden uge. Så vil man sige, at det er bedre end ingenting. Ja, for mig som far er det bedre end ingenting. Det er ikke bedre end ingenting for Isabella at miste sin far på den måde. Det er korrekt. Det er bedre end ingenting i den forstand, at man kan sige nul samvær. Men resonemanget, det mangler altså her. Det kan ikke være rigtigt, at man siger, at det skal være bedre end ingenting, fordi ingenting burde ikke engang være på bordet. Nu er det lykkedes at lave samværssabotage igennem hele forløbet. Man har arbejdet intens på at lave forældrefremmedgørelse. Og det lykkedes mig at tilbagevise alle påstanden. Det lykkedes mig ved at føre min egen børnesag og gøre mig så tydeligt, at jeg blev headhunted af et prestigefyldt advokatkontor, som gav mig muligheden for at arbejde derinde og samtidig få rådgivning på min sag. Det er ikke ret mange mennesker, der får den mulighed. De bliver knust af de økonomiske omkostninger, fordi der er ikke ret meget af det her, der bliver dækket af fri proces, fordi alt sammen foregår i statsforvaltningen. Jeg var heldig at have et sindssygt stærkt professionelt netværk omkring mig, sådan så at områdeschefen i den ene af mine virksomheder bare kørte det videre. Sådan så jeg kunne arbejde 4, 5 og 6 timer hver eneste dag på min børnesag.
Hver onsdag og hver lørdag, der har jeg siddet på stationen, lige siden at statsforvaltningen tilkendte mig det kontaktbevarende samvær. Så går der en dag efter, de tilkender mig det, så anker mor samværet med beskyldning om, at nu er hun pludselig kommet i tanke om, at jeg har været voldelig. Det har hun ikke tænkt over de sidste 48 dage, men efter statsforvaltningen siger, at kontaktbevarende samvær, så kommer hun lige i tanke om det, og forresten, hendes mor kommer også i tanke om, hun har set det. Jeg tror ikke på det tidspunkt, at nogen vil lytte til det, fordi tidslinjen er så afslørende, at når man ikke har fortalt, at jeg har været voldelig over for vores datter de første 48 dage, men man er kommet med alle de andre beskyldninger, så er der ikke nogen, der vil tro på det. Men her løber ind i et andet problem. Så snart der introduceres en beskyldning om vold, så er man for kommunen af nødt til at skærme barnet og undersøge det, og det gør det typisk med en paragraf 50. Og det altså, kan tage op til et halvt år at få sådan en lavet, og nogle gange længere tid. Hvad jeg så også lærte ved det, det er, at det er heller ikke strafbart. Mor beskyldte mig for vold. Nu er beskyldningerne om vold lagt ned, og det var grunden til, at jeg ikke fik lov til at få det kontaktbevarende samvær. Så argumenterer man det selvfølgelig logisk for, jamen så skal jeg da have det kontaktbevarende samvær nu. Men nej. For her har jeg det selvbærende argument. Fordi jeg ikke har haft en kontakt til Isabella de sidste 8,5 måneder, så havde det en time hver 14. dag. Et kontaktbevarende samvær ligger på 2 timer den ene uge, og 7 timer den anden uge, det vil sige 9 timer sammenlagt hver anden uge. Og det, jeg får nu, det er groft en tiendedel af et kontaktbevarende samvær. En tiendedel. Jeg vil gerne gøre det helt tydeligt, at alle påstande er nu blevet lagt ned. Der er ingenting, der klistrer til mig længere. Det sidste, der var et problem, det var min diagnose. Alle retslige foranstaltninger er nu ophævet. Det er en forældrediagnose, og jeg er i gang med at blive omdiagnostiseret, fordi man tror, at jeg har været fejldiagnostiseret i knap og nap 19 år. Så jeg sidder tilbage med en følelse af at være dybt, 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 dybt frustreret på min vej, på resten af de fædre og forældre, der står i en lignende situation som mig, men særligt på Isabellas vej. Fordi den eneste grund til, at jeg ikke havde samvær med Isabella, det var de her beskyldninger, jeg nævnte tidligere. Så jeg indhenter en udtalelse for kriminalforsorgen, for psykiatrien. Jeg får lavet et budget for revisoren. Jeg får bare udtalelser fra tredjeparter over alt, som lægger alle påstandene ned en efter en. Selv vuggestuen udtaler, at Isabella, mens hun boede hjemme, var i perfekt trivsel. Der er ingenting at komme efter. Det eneste, der var tilbage, det var påstanden om vold, og det kunne man kun få afklaret ved at lave samværsobservationer og se, om Isabella hun udviste tegn på utryghed eller tegn på vold i mit nærvær. Og der fandt man ud af, det var der nul af. Tværtimod så finder den børnesagkyndige, at det er nødvendigt, at vi etablerer et samvær hurtigst muligt, for som han siger, at undgå yderligere forældrefremmedgørelse. Yderligere forældrefremmedgørelse. Samt at Isabella er belastet af, at hun mangler den ene af sin primære omsorgsperson. Nu har statsforvaltningen taget den børnesagkyndiges ord og lagt den sig på senden, og har nu givet mig en time hver 14. dag sammen med Isabella. Jeg har lige talt med advokaten, som siger, at det er et kæmpe win, og det er der mange, der ikke engang får. Så jeg er glad for at have fået det her win. Og jeg er bare ked af, at systemet er sådan her, at det skal betragtes som værende et win. At jeg nu kan se det barn, som jeg er far til, som jeg har boet sammen med 24-7, siden hun blev født. Den eneste grund til, at jeg stadigvæk har den her lejlighed, og sidde i den pisse dyr alene, er fordi Bella er født og opvokset her. Hun har sit værelse derinde, som jeg har holdt, præcis som hun forlod. Det eneste, der ændrede, det blomster, jeg skifter undervejs. Hendes jakker hænger på stativet derude. Hendes sko står på samme hylde. Og hver morgen og hver aften siger jeg godnat. Eller godmorgen og godnat. Jeg har beholdt alle rutinerne, fordi jeg nægter at acceptere det præmis, at systemet bare er sådan, og man bare bliver knust i det. Det er bare ikke godt nok. Jeg vil gerne gøre opmærksom på nu, at det er muligt for en bopælsforælder at kreere et selvbærende argument for, at den anden part taber uden konsekvenser. Det vil sige, det er muligt nu for mor at lave alle beskyldningerne, lave en påstand omkring vold, som gør, at kommunen skal lave en paragraf 50 og statsforvaltningen en BSU. Og imens det pågår,
mens de her undersøgelser pågår, så har jeg ikke samvær med Bella. Nu har undersøgelserne vist, at der ikke er noget hold i det. Men fordi det har taget så lang tid at lave dem, så er der et nyt argument. Afbrudt relation. Kan I godt høre, hvor sindssygt det er? Hvis folk er villige til at begå berigelseskriminalitet, fordi de gerne vil have en fed stol. Hvis de er villige til at rulle folk, fordi de mangler penge. Sælge narko, fordi de mangler penge. De er villige til at bryde lovgivningen for materielle ting. Er der så nogen, der kan forklare mig, hvorfor at man ikke har gjort det ulovligt for forældre i kampen om deres børn at bryde loven? Det er simpelthen sort. Det må ikke være gratis for en af forældrene at forsøge at frarøve den anden forældre samværet med barnet og forældremyndigheden, fordi tag ikke fejl, det er den næste kamp, der kommer til at stå i. Og der vil man jo bruge det her med en brudt relation imellem mig og Isabella som argument for, hvorfor det er, at barnet fortsat skal have sin bopælsadresse hos mor. Folk er villige til at begå ulovligheder for materielle ting. Vi alle sammen ved, hvor langt folk er villige til at gå for deres børn. Så må den altså ikke være gratis at postulere de her ting og ødelægge og belaste barnets opvækst ved at frarøve den ene af de primære omsorgspersoner. Man burde altså retteligt lige vende den her om og sige, hvis du som forælder er villig til at gøre alle de her ting, så tegner det et ret tydeligt billede af dine forældrekompetencer. Så er vi lige nødt til at kigge på det. Jeg synes, at man skal være opmærksom på at gøre det til en mulighed, at hvis man gambler med den anden forældres samvær og dit barns samvær med den anden forælder og forældremyndigheden, altså skal du altså satse din egen i et vis omfang. Det må bare ikke være gratis. Fordi hvis det er gratis, så kan du lige så godt bare gøre for sød. Og virker det? Bonus. Og hvis ikke, jamen så har du bare knust den anden i systemet i mellemtiden. For 2 måneder siden, der tabte jeg bopælsadressen til mor. Vi er fælles forældremyndighed. Vi bor begge to i den her lejlighed. Pigerne har deres adresse registreret i den her lejlighed. Og alle ved, at hvis du er fælles forældremyndighed, kan du ikke flytte barnets adresse, medmindre begge parter underskriver. Det er fair. Ja, der tager jeg fejl. Det er ikke rigtigt. Hvis mor tager barnet og damper på et krisecenter, hvis barnet er hos den ene af forældrene i 2 måneder eller mere, så skal barnets folkeregisteradresse rykkes over til den af forældrene, som har barnet. Det vil sige, i det her tilfælde mor, som tilbageholder barnet ulovligt under falske påstande. Hun bliver nu belønnet med at få bopælsadressen, fordi hun har tilbageholdt barnet i 2 måneder eller mere. Så tænker man, det kan ikke være sådan. Må jeg ikke hænge mig op på det? Jeg kan huske, om det er stykke 4 eller stykke 8. Der står der fandme, at det er uafhængigt af, om der er en verserende sag i en myndighed. Da jeg bliver bekendt med det her, der spørger jeg selvfølgelig min chef på advokatkontoret og siger, det her, det kan kraftigt ikke være rigtigt. Står der virkelig det? Og så siger hun, ja, det er det. Og vi har også et ord for det. Det hedder, man tilrender sig bopælsadressen. Så det er meget simpelt. Hvis der er nogen herude lige nu, som gerne vil væk fra jeres partner med barnet, så tager jeg bare barnet og smutter og laver en påstand om vold. I den tid, det tager at undersøge, den påstand er rigtig, har I haft barnet 2 måneder eller mere, og så har I effektivt fået bopælsadressen. I har ganske enkelt tilrendet den.